Så nu skal vi til at lave en tekstboks, der kan fortælle os, om vi har løst opgaven rigtigt. For at lave en tekstboks skal du gå op og trykke på ikonet, der hedder ABC. Og tryk der, hvor du vil have en tekstboks. Så skal du skrive den tekst, du gerne vil have i din tekstboks. Og trykke OK. Nu skal vi så have koblet teksten på, så den kun kommer frem, når det er sådan, at figurerne ligger rigtigt. Så derfor skal du højreklikke på teksten og trykke egenskaber. I egenskaber har du en linje, der hedder betingelse for at vise objekt under avanceret. I den her skal der stå et punkt fra hver figur, som passer, når figuren ligger rigtigt. For hvis vi nu for eksempel tager den blå figur, den består blandt andet af punkt I. Og hvis vi går over og kigger, hvad I hedder, så hedder den minus 9,4. Så derfor skal der stå I lige med, parentes, minus 9,4. Men vi har selvfølgelig mere end en figur, så derfor så skal vi have et og-tegn. Og og-tegnet finder du herover, og det ser sådan der ud. Det trykker du på, og så skal du så finde ud af, hvad for nogle punkter har vi så den næste figur. Hvis vi går ud fra den røde figur, der er blandt andet et punkt, der hedder A4. Og for at skrive A4, skriver man A_4. Og så skal vi over og finde A4 over i menuen. Og A4 hedder minus 10,4. Så det skriver vi. Og trykker Enter. Godt. Så skal vi ud og se, om det rent faktisk fungerer. Så hvis vi prøver at flytte med enten den røde eller blå figur, så skulle den gerne forsvinde og komme igen. Yes, det er korrekt. Så har vi plottet punkterne for de figurer, der er inde i firkanten ind. Men det er dog nødvendigt at plotte en klikboks ind også, da den selvfølgelig kun skal komme frem, når du spiller på level 2. Og klikboksen hedder i det her tilfælde A, for det har vi navngivet den, og den skal så være lige med false, da det skal komme frem, når der ikke er et flueben i klikboksen. Så nu kan du se, at hvis du trykker flueben i klikboksen, forsvinder teksten, og hvis du fjerner fluebenet, kommer teksten frem igen.